Det var ikke et særligt god båd, det her. Nå, jeg kommer op på vores båd igen. Det var ikke en god båd. Nå, nu skal vi væk. Men der kommer nogle farlige pirater. Selvom vi er farlige pirater, men det er jo sikkert lige de bedste pirater. Nå, lad os komme væk. Den sidder ret meget skørt. Nu gør. Ja. Ej, jeg falder af! Vent! Så pas på med at gå dernede. Ja. Okay, vent. Jeg er klar. Ja. Så kører vi. Der er en sten. Det er jo, det er for den. Vi har næsten ingen. Vi har ikke en særlig stor båd. Nej, du må ikke hugge i vores båd, for vi skal faktisk lige... Gør den? Ja, det er materialer af den. Nå. Fedt. Vi ødelægger vores båd! Nej, men... Jeg tænker, vi sejler lige lidt tilbage for at se, om der er kunne få nogle mere ressourcer. Nej, vent. Jeg har sgu en pickaxe. Jeg kan sten derovre. Lad os komme videre. Så sejler vi. Yep. Hvad laver du? Ikke noget. Vi tilbys der er bjerget. Vi er der ikke. Men ja. Oh my god. Så kører vi. Yay! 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 Så kører vi. Yay! Så kører vi. Vi kører ikke. Nej, vi sejler. Ja! Okay. Jeg ved det godt. Haha, så kører vi. Vi sejler. Jeg kigger lige på det. Okay, nej, sejler! What the fuck? Hvad er der? Jeg siger bare, what the fuck? Kan du sætte et kort frem? Yep. Er vi der snart? Tror jeg, ja. Ja, det er vi. Snart. Okay. Hvad er det, der ligger her? Jeg ved ikke. Hov, der er en knækket båd derovre. Ja. Den tager vi over tilbage efter. Det er Hey, det er materialer! Stop båden. Lidt længere frem. Lidt længere frem. okay. Stop. Hvad er det? Du kan ikke tage det. Det ligger igen. Hvad med det herovre? Der er nogen, der har tabt det. Det kan man heller ikke tage. Det kan vi ikke tage. Kom. Vi tager til den knækkede båd derovre. Prøv at se, om du har noget. Ja, kom. Hov, nu står jeg fast. Så. Kom. Vi sejler. Man kunne ikke tage det herfra. Ej, jeg havde ikke lange arme. Jeg kunne ikke nå det. Fuck, det ser egentlig voldsomt ud, det derovre. Der er også en anden båd derinde. Er der? Ja. Okay, der er en båd derinde. For det er også land, det er landsby. Ja, der tror jeg. Ja, skal vi ikke tage derhen. Vi tager altså derhen ved. Ja, vi er jo undersøger. Husk nu det. Så vi skal tjekke alt, hvad vi finder.
Hvis de begynder at skyde efter os, så skynder vi os væk. Okay? Mm. Okay, så er vi her. Okay, lad os gå videre. Wow, stop! Lidt længere frem. Det har vi ikke sådan set, fordi så rammer vi ansat. Gør vi ikke noget. Men okay. Kig under den. Ja, okay. Den er sådan knækket her. Knækket midt over. Jeg tror, at de bare har taget tingene og bare gået. Heroppe. Så ude i baggrunden. Ja, de har bare taget tingene og gået. I går på vores båd endnu. Kom, vi går lige over på den anden side. Tjek om, ja, vi tjekker om der er nogen. Okay. Kom. Jeg sejler bare lige over for det. Over til mig. Wow. Hvad? Jeg vil lige bare sætte ind. Shit. Det ser ikke ud til, at der er nogen. Gør sådan, jeg går ned. Kig meget godt. Ja. Okay, sejl. Jeg er nede i vand. Wow. Hvad? Da jeg kan ikke komme op. Til vores højre. Kan du ikke op? Der er nogen inde. Vi skal væk. Over til land. Ind mellem stenene derovre. Så hører vi. Helt træer. Eller ikke larm alt for meget. Vi ved ikke, om der er nogen. Det ser ikke ud til, at der er nogen. Nej, der er ikke nogen. Jo, der er nogen! Ja, de står bare helt stille. Okay. Ja, jeg ser dem på til land. Se, der er en spiller der. Stop båden! Jeg lægger ikke noget langsomt. Det er bare noget dumt. Jeg har også en her. Hvordan ligger den? Ligger man bare ned. Ja, okay. Faktisk ret svært at lægge den på det. Ja. Jeg har lagt min. V. Nej, B. Okay. Nu sidder jeg så også fast. Hvor er den? Nu har jeg taget din kasse. Okay. Nej! Den kom ud! Nu har jeg lige brugt penge på det. Så. Jeg tror, jeg står fast. Jeg sidder fast. Nej, jeg sidder fast. Okay, hvad skal jeg gøre? Jeg sidder ret meget fast. Hvorfor? Jeg ved ikke, jeg sidder bare ret meget fast. Vi blev overtaget af piraterne. Hvad sker der? Ikke spørg mig. Hvorfor kom der rundt om? Går du derop? Ja. Det er irriterende, vi er blevet overtaget af piraterne. Vi er Black Wind Pirates. Fuck, hvor nederen. Skal vi ikke bare snyde og sige, at vi har fanget dem lidt træ? Fordi vi har jo træ i vores inventory. Jeg har brug for det. Ja, vi skal Og jo lige det sidste her. Den der. Wow, se lige den her båd her, der står fast. Wow. Og jeg bygger en båd. Men det er så en ret skræmmende by, det her. Ja.
Hvorfor kan jeg ikke en båd? Jeg kan ikke lave noget. Hvad skal vi? Hvad laver du? Man går lige rundt og køber ting. Jamen, vi skal jo have råd til et skib. Men det har vi. Det er derfor, jeg siger, vi skal have råd. Din skræmmende by, Gasper, væk herfra. Jeg prøver lige kom. Det må være irriterende at bo i det hus her, der er så skævt. Prøv lige at se det. Ja. Prøv lige at se det. Han har en redningsbåd. Aha. Han har gunpowder. Stjæl du det? Nej. Det kunne jeg nemlig ikke. Lunch. Jeg er nede i båden. Der kommer. Vent. Kasper. Vi sejler væk herfra og kommer aldrig tilbage igen. Vent lige. Nej, er det ikke en... Jo, det gør vi. Men godt være, ikke kommer ud og leder efter os. Men kom. Okay. Kan man se den? Prøv lige stop båden.